Jeg vil nu vise, hvordan man skal samle masker op. Og jeg gør det her i min hals, men det er altså samme metode, du skal gøre brug af, når du skal gøre det i dine ærmegab. Så jeg har min tråd og min rundepind, og så holder jeg lige fat i garnenden med min hånd, og så tager jeg min pind og stikker ned i en maske, og fanger garnet, som jeg trækker med ud, så jeg altså får en maske til at ligge på min pind. Og det gør jeg ved hver anden maske, så jeg springer altså en over her, så jeg går ind i denne her maske i stedet. Så. Og det bliver jeg bare ved med hele vejen rundt. Jeg har nu samlet masker op i min halsåbning. Og så har jeg sat en maskemarkør, der markerer omgangsstart, og jeg er nu klar til at lave ribmønster. For at kunne lave rib kræver det, at jeg har samlet et lige antal masker op, så det er en god idé lige at tælle dem. For at kunne lave rib, så skal jeg strikke en ret, og der kan jeg altså lige være nødt til at skulle trække lidt i tråden her, for at masken ikke bliver for løs. Og så efterfulgt af en vrang. Og en ret. Og en vrang. Så jeg skifter egentlig bare mellem at strikke ret vrang, ligesom jeg gjorde helt tilbage til begyndelsen, da vi skulle lave ribkanten nede i kroppen. Jeg vil nu vise, hvordan man laver magic loop. For at man kan lave magic loop, skal man bruge en rundpind med en lang wire, som er den her ledning, pindene sidder på. Og det er en teknik, man bruger, når man skal strikke noget smalt. Så det jeg gør, det er, at jeg har det er så lige en krave her, jeg har strikket rundt. Og for at lave magic loop, så deler jeg maskerne sådan nogenlunde ligeligt på den her måde, hvor jeg lige trækker det ud, så jeg kommer til at have sådan en lykke for enden. Jeg skubber mine masker op på venstre pind, som jeg har gjort her. Og så tager jeg lige min snor og har den klar til at jeg kan strikke videre rundt. Og så trækker jeg i min højre pind, så jeg kan komme til at lægge wiren i min hånd dobbelt sådan her. Fordi så kommer jeg til at strikke på noget, der ser sådan her ud, så bliver det ikke udvidet for meget. Så kan jeg stadig få et pænt resultat. Og så strikker jeg egentlig bare, som jeg ellers ville have gjort. Hvis man gerne vil lave en ombukket ribkant, så kan man vælge at strikke den ned, ved at man lige vender sin vest på vrangen, som jeg har gjort her. Og så folder man egentlig ribkanten, så de masker, der ligger på pinden, flugter med den kant, der er herinde, hvor vi tidligere samlede masker op til at kunne lave ribkanten. Så det jeg gør, det er, at jeg lige ser, jeg har sådan dem nogenlunde lige over for hinanden. Og så tager jeg med min højre pind og går ind i kanten her, hvor jeg sætter masken over på min venstre pind. Jeg skal nu strikke disse to masker sammen ret, så det gør jeg. Så. Og så går jeg ned i næste maske her i kanten med min højre pind og flytter den over på min venstre pind. Og strikker dem sammen. Så. Nu har jeg to masker her, hvor jeg lige har strikket dem sammen med kanten bagved. Og der tager jeg bare og går ind med min venstre pind i masken her og trækker hen over for at få dem til at lukke sig fast sammen. Så sådan fortsætter jeg bare, går om i kanten i næste maske med min højre pind, flytter over på venstre, strikker de to retmasker sammen
Og så går jeg ind i masken ind og trækker henover. Og sådan bliver jeg ved hele vejen rundt. Og det er vigtigt, at man ikke gør det for stramt, men at man skal gøre det løst. Når jeg skal hæfte garnender, gør jeg det på den måde, at jeg har trådet min nål, og jeg skal så sy igennem nogle af maskerne her på vrangsiden. Og der er det altså en god idé, at man syr igennem de masker, der har samme farve som den ende, man skal til at hæfte. Så jeg syr ind igennem 3-4 masker. Og det er vigtigt, at man heller ikke gør det for stramt, fordi man kan altså godt komme til at se det så. Og så syr jeg ind igennem den samme maske, jeg lige har været i. Altså ikke den aller sidste, men den næst sidste maske, jeg syede ind i. Og så trækker jeg nålen igennem, sådan halvt. Så jeg kommer til at have sådan en lykke, hvor jeg så kan stikke nålen igennem, så jeg altså får lavet en knude. Jeg lige strammer lidt til, men ikke for stramt. Og så syr jeg egentlig bare lige ind i et par masker igen. Der røg den lige af. Så. Og så tilbage, hvor jeg altså syr ind i den næst sidste maske, jeg lige har været inde i. Så har jeg faktisk hæftet, og så kan jeg godt lige trække lidt i mit arbejde, for det ikke er for stramt. Og så klipper jeg bare af, så der lige er 1 centimeter tilbage. Så har jeg hæftet en garnende.